Hej, mit navn er Claus, jeg er musikproducer, og jeg tager julen alvorligt. Derfor vil jeg fra den 1. til den 24. december hver dag udsende en lille video, som indeholder et tip. Tippet det kan gå på indspilning, redigering, mixning, mastering af musik, alt sammen med én ting for øje, nemlig at din musik skal blive færdig, så den kan blive udgivet. Jeg er sikker på, at de fleste uanset niveau vil finde et eller andet, hvor de tænker, det er måske meget fedt lige at huske på det der. Glædelig jul, happy Hanukkah, tak fordi du kigger med. En af de allerbedste trick, jeg kender med en pultek, er samtidig noget af det letteste at udføre, men måske det, jeg mest sjældent husker på. Og det er, fordi det er så skide enkelt, at man nogle gange overser det. Normalt, når du bruger en EQ på en vokal, på en bas, på en guitar, på en et eller andet, så er det sådan, at du tænker, har det for meget bund, har det for lidt bund, har det for meget top, har det for lidt top. Det koncept overført på en pultek er faktisk super nemt at bruge. Lad os lige prøve at kigge en gang. Vi skal tilbage til The One and Only Unicorn Song, hvor det lyder nogenlunde sådan her. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Bum, stikker de. Se, her der er min vokal. Daffodils. Hvis nu vi lige tænker et kort øjeblik over, hvad man normalt har at gøre med vokaler, og hvad der kan være irriterende for mig personligt. Toppen er forkert, bunden er forkert. Så kan der også være noget mellemtone. Det kan vi ikke klare med den her, men det vi kan, som altid med en pultek, vi kan overall shape vores signal til at være en bedre og dyre udgave af sig selv. Ikke? Se lige her. Mit forslag er følgende. Når du skal til at styre rundt om din vokal, i stedet for at tænke så meget på det der boost nede i bunden, så brug attenuation-knappen. Når du skruer op for attenuation, så det du gør, det er, at du har en low shelf, hvor du bare dykker bund ud. Men du gør det med de der bløde kurver der. Samtidig så prøver jeg at tage sådan noget, et eller andet omkring 8 kHz, med en bred Q, 10 kHz, et eller andet, og så pump noget top ind. Så har vi egentlig gjort det, vi har sådan, du ved, så har vi taget det her signal, og så har vi fjernet noget bund, samtidig med, at vi har givet noget top, så har vi nu skal se en gang sådan her. Sådan her, så ser det rigtigt ud, ikke? Sådan her fra kameraet. Vi her, der har vi vores signal, så fjerner vi noget bund, og så kører vi noget top i. Så har vi basically det, der hedder en tilt EQ. Nu prøver vi lige, mens vi spiller, så prøver jeg først at fjerne noget bund, for at høre, jeg fjerner lige de to andre vokaler, for lige at høre, hvad det gør ved vores vokal. Skulle man være et møgsvin lige at sætte lidt delay på, tror jeg nok. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Jeg prøver lige at tænde for den, ikke? Hold kæft, mand. Idiot. Jeg siger det bare. Alle gør det. Også mig selv. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Jeg siger bare en ting. Med det samme, så synes jeg, at den bliver lettere at få til at passe ind. Bunden i min stemme, jeg har sunget for tæt på, jeg har for meget... Det var den forkerte toneart, jeg har stået for tæt på, jeg har sunget for dybe toner, et eller andet. What the fuck? Det er forkert. Nu prøver jeg at overgøre det. Skru attenuation for langt op. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Uden. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age. Lad os lige prøve at se, hvad der sker, når jeg begynder at komprimere på det her svin. Jeg fjerner den attenuation, jeg har lavet ved 100 Hz. Komprimerer ret kraftigt. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Lige. Nu hører vi jo lyden af en komprimeret vokal med den mængde bund, der er i. Nu prøver jeg at fjerne bunden på vej ind i kompressoren. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Bare fordi jeg er et møgsvin, så tror jeg lige at kombinere det her med et af de andre tricks, nemlig en skarp Q på den topshelven, og så 16 kHz, og så prøv at skrue op for noget top. Lad os prøve at høre det. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age.
okay, lige hissig nok, Claus, ikke der med den der? Yes, selvfølgelig. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Se, bare lige for at høre det i solo. Det her, det er vores vokal uden EQ'en på vej ind. Og husk på, det er bare en low shelf ved 100 Hz, hvor jeg fjerner noget bund, blød kurve op 100 Hz, der rækker langt over, ikke? Daffodils and unicorns and stuff I'd like to... Du hører, der var noget, der poppede nede i bunden. Måske man også kunne bruge et low cut. Skal det være med det? Det handler den her video ikke om. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Se, når nu jeg så begynder at gøre det her, så kan jeg høre... Ej, vi går lige tilbage til den anden. Jeg prøver at gå lidt dybere ned 8 kHz. Meget bred, bell. Og så lad os prøve at give det top der. Daffodils and you... Virker ikke. Jeg har sunget min vokal. Den er sådan lidt næset, lidt nasal, lidt 2 kHz-agtig. Det virker ikke. Bunden er fin, men toppen... Gud hjælpe mig. Daffodils and unicorns. Så lad os lige bruge den der. Nu er vi her. God damn it. Så lad mig lige bruge den til at fjerne noget af... Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Noget af det der. Daffodils and Daffodils and unicorns and stuff I'd like to... Prøv lige at lægge mærke til, nu prøver jeg at bypasse pluginet. Den første herop, det er vores Pultec. Prøv at bypasse den. Det der bløde low shelf attenuation, altså det, jeg har skruet ned, det gør sindssygt meget for, hvordan den opfører sig. Jeg kan godt love dig for, hvis du er en idiot rapper, der står rapper sådan her om din mor, der står rapper sådan her måde score. Det der trick, ikke? Kan du lige finde fokus? Kan du finde lidt fokus? Tak skal du have. Så det der trick, det er sygt godt til at fjerne unødvendig bund, når nu du har rappet for tæt på din mikrofon, ikke? Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Okay, det kunne jeg så ikke samtidig. Her kommer den uden. Daffodils and you... Læg mærke til daffodil. Der har jeg sådan en eller anden sjov lyd på min stemme. Daffodil. Med EQ'en. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Man kunne helt sikkert godt arbejde med noget de-essing. Men prøv lige engang at tage det her. Altså prøv lige at forestille dig også dine lorte overheads. Start lige med en low shelf til lige at fjerne noget af det der unødvendige møg i din... Du kan ikke finde ud af at stemme dine tarmer. Din akustiske guitar, du har optaget alt for tæt på. Start lige også med den. Har vi en akustisk guitar? Det har vi. Bum, stikke det. Dejligt. Masser af kompression på den. Jeg låner lige den anden. Jeg fjerner lige topboostet. Prøv at høre, hvad der sker, når jeg ruller bund ud af på vej ind i en kompressor. Helt seriøst, kompressoren opfører sig pænere, og lyden er en helt anden, mere åben guitar. Prøv det sammen med alle de andre. Hvis du ikke har en Pultec, så skynd dig at skaffe dig en. Der er både billige faktisk hardware, Warm Audios, deres blå Pultec, de er sgu ret fede altså. Software, der er Waves laver nogle, UAD laver nogle, IK Multimedia laver nogle, alle mulige... For det handler lige så meget om kurverne. Jeg tror ikke, det er meget få plugins, som egentlig er sådan magiske, hvis ikke de er sådan super digitale. Hey, mit navn er Sooth. Jeg kan noget, som ingen kan i hardware. Det er det. Kan du have det rigtig godt? Den her låge, den lukker nu, og så må du have det rigtig, rigtig dejligt. Pas på dig selv. Den anden har en dejlig jul. Vi ses, Claus far. Hej!